fordel ved at vælge Martin er, at han er min partner. Han står helt alene, så det vil være en god mulighed for mig at opbygge noget med ham. Stolte har hele tiden været partner med Nadja, så til hver en tid, hvis tiden kommer, så vil han smide mig ud til fordel for Nadja. Det er hårdt, men jeg prøver også at tage det som mand, og ikke sidde og stå og tude op. Når han tager hjem, så tager mit hjerte også hjem. Nu har jeg fået Stolte ud, som jeg føler var den stærkeste dreng herinde. Alle drenge, der måske har været igennem mere herinde, og i nogens øjne er mere værdige end mig, de skal ud herfra. Så Kasper og Rasmus, det er de to næste på listen. Stolte, så gik den ikke længere. Ja, det er ikke Daniela og bebrejder. Det er mere Nicolas i den her situation. Jeg har lidt svært ved at lade være med at tage det personligt. Den jeg bebrejder er nok Martin for, at han har stået og sagt sådan til Nicolas. Og så bebrejder jeg selvfølgelig også Nicolas for, at han har, reageret, som han har gjort. Nicolas, hvem er skyldig, at Stolte skal forlade hotellet i aften? Jeg synes, det her med skyld er så svært, fordi når det kommer til stykket, så er det måske en selv, der ikke har spillet spillet ordentligt. Ellers kan man blive ved med at pege den videre. Stolte peger den over på mig. Jeg kan ikke give andre skylden end Nicolas. Jeg føler virkelig, det er hans skyld, det her. Jeg har spillet, som jeg har gjort, på grund af, at Martin siger det til mig. Så hvad kom først til økken eller ikke? Jeg rører mig ikke. Hvem Stolte han ved udmærket godt. Jeg kunne aldrig finde på at gøre noget som helst for at ramme mod. Jeg er sur over, at min bedste ven han over. Jeg synes, det er beskidt, at der er nogen, der kan finde på at sige noget som helst om mig, der skal skabe tvivl om, at det er omkring Stoltes exit. Som om jeg nogensinde kunne finde på at gøre det mindste for at Stolte rød. Jeg har ikke gjort andet for at redde ham. Jeg vil helst blandes udenom. Jeg er ude af hotellet, så der skal ikke være mere negativt fra min side. Nadja, du ser ikke for glad ud. Hvordan har du det med, at Stolte skal forlade hotellet? Det er ikke særlig sjovt at se Nadja fået så meget sammen, som hun gør. Jeg ved også godt, at Nadja kommer til at være ked af det i mange dage nu. Hvad har Stolte betydet for dig her på hotellet? Stolte har betydet alt for mig. Han har været min guldklub, siden jeg kom ind. Jeg har fået rigtig mange følelser på Stolte, og ja, det er ikke et paradis uden ham. Stolte, du så kommer op til mig. Selvfølgelig. Stolte, Ja. er der noget, du gerne vil sige til de andre gæster, inden du skal forlade hotellet? Nadja, du har betydet alt for mig herinde. Du har stået ved mig altid. Og Martin, det venskab, vi har, der er ikke nogen, der kan bryde. Stolte, Ja, jeg håber, du har nydt dit ophold. det har jeg rigtig meget. Jeg er glad for, at du kom hjem. Kan du komme godt hjem? Jo, tak. Vi ses alle sammen. Hermed er Paradise Lotion opløst. Kan I have en god aften? Vi ses. Jeg har opnået mange ting herinde på hotellet, og jeg har haft det rigtig sjovt. Jeg har en kæmpe rygsæk, hvor jeg kan pille gode minder frem, når jeg sidder for mig selv. Jeg har fået sat 4 krydser i bogen. Jeg har opnået en 5-kant. Jeg har opnået at have 6 forskellige steder på hotellet med Nadja. Jeg har opnået en 4-kant med Martin og Anna ude i poolen. Så har jeg lavet et Eiffeltårn med Sila og Steven. Det er ikke nogen hemmelighed, jeg kommer til at savne Nadja helt vildt.
12 uger i streg, jeg har haft en pige at putte med. Du skal nok klare det.